Vi skal lige træne noget pad. Simon han mangler et pad, men vi vil gerne træne pad på ham alligevel. Jeg vil gerne lige lære ham at ligge rigtig rart med sådan en dejlig brystøvelse. Jeg har hans overhovedet ikke rart, men nu prøver vi. Så Simon han skal lige ligge sådan ned. Og så så er det en rigtig god idé at tænke på, at kroppen er inddelt i sektioner. Så vi har en sektion herfra og hertil, som han kan spænde. Og den her sektion kan han så gøre noget andet med. Så lige nu vil jeg gerne, det er ikke noget med din gyldenregel det her, jeg siger lige nu, der vil jeg gerne bede Simon om at tænke på, at han presser sine navle ned i sin rygsøjle, og sin rygsøjle ned i madrassen i denne her sektion. Samtidig med, at han ligger på sine skulderblade. Så det han gør sådan, at han retracter sine skulderblade sådan her, så han ligger der, yes, og så vil jeg holde øje med, at han trykker ned her samtidig. Det er enormt anstrengende at ligge sådan her, er vi enige om det? Ja. Samtidig skal Simon også tænke på, at han skal ned med sine skuldre her, og uden at trykke sine arme ned. Jeg kan godt se, at jeg bad Simon om det, der gør han helt automatisk sådan her. Det er enormt svært, når man beder folk om at trykke deres skuldre ned, at de ikke gør sådan her, fordi det er helt naturligt for os. Så derfor så skal Simon altså tænke på at ligge på sine skulderblade, trykke ned her samtidig, ja, meget besværligt, og samtidig vil jeg også bede ham om at presse ind på stangen. Så Simon han må heller ikke holde nogle pauser, det er meget svært det her sammen, men nu skal jeg nok instruere ham i det hele. Det jeg godt vil have, det er, når vi går ned i den her øvelse, så skal du tænke på, når du er hernede, så skal din arm være vinkelret. Det vil sige, at du skal helst ikke komme herind, du skal helst ikke komme herud. Du skal tænke på, når du er hernede, så vi tager bare lige en prøve. Ja. Så jeg tror måske, du skal holde en lille bitte smule bredere. Ja, en lille prøve. Så du tager den der ud, yes. Så tænker du på det der med at ligge med dine skulderblade. Yes. Ja, godt. Og så kører du ned, så kører du bare ned. Ja, fint. Godt. Sådan her. Og så kører du op. Jeg vil gerne have, at du tænker, at dine albuer er en lille smule mere åbne, okay. Så du er lidt mere derude, lige præcis, så du kan godt fat i padderne, ikke? Ja. Godt. Det jeg vil godt bede Simon om, det er, at der er ikke nogen pauser her, for der kan han holde den for evigt, ligesom den der squat der. Så der, hvor han holder pause, det er måske noget ved brystet, og så trykker han indad. Det jeg godt vil have, hvis han kan, så vil jeg gerne have, at han trykker indad på stangen hele tiden. Men det vigtigste sted, man trykker ind på stangen, det er, når man går nedad, fordi det er der, den er tung. Ja? Godt. Du kan også prøve at køre. Så du trykker indad på stangen, ja, og åbner din albuer. Du slipper her. Ja, læg dine skulder der hele tiden. Åbne her. Ja, så. Læg på dem der hele tiden, så bare gå så højt op, hvis du kan det. Åbne her. Ja, så. Og du tænker på at spænde det mere også. Ja, det er langsomt ned. Tryk ind af på vejen ned, det er vigtigt. Ja. Og lige nu, der tænker du på at ramme brystet lidt mere her, når du kører ned. Godt arbejde. Ja, lidt mere her. Stærkt. Ja, tryk ind af, tryk ind af, tryk ind af. Ja, og især nu, tryk ind. Kør ud. Stærkt. Kom. Og to tilbage. Læg på den her. Spænd i din mave. Ja, kom. Tryk ind. En til. Kom, tryk op. Så en gang mere ned, og så tryk ind af med den her. Godt. Og stangen op på plads. Godt. Kan du mærke det her i dine patter? Ja. Godt. Er det besværligt for dig at ligge sådan der? Det er noget, man lige skal vende sig til. Det er helt sikkert. Altså, jeg har meget svart i ryggen, ikke? Så det er klart, at jeg skal presse meget ned. Ja, men du behøver ikke sådan set være helt flad, men bare det der med, at du ikke, når du laver den her arch i din ryg, at det ikke bliver her, man laver den, men at du bare tænker på, at jeg spænder her, og så må jeg gerne ligge sådan her, ikke? Okay. Så, men du skal især tænke på det her med, når du går op, fordi du har tendens til at gøre sådan, det har de fleste, det har vi jo lært, og så gør vi sådan her. At du ligesom er her, så du kører den her, så det er dit bryst, bang, bang, bang. Og når jeg beder dig om det, så vil jeg sige, så har du tendens til at gøre sådan, du overdriver. Ja. Men det her det er din tendens, fordi det er nemmere for dig at lave den her bevægelse, ikke? Så jeg vil gerne have, at du tænker, at jeg åbner dem her, og så kører den bang, bryst, bang, herude i stedet for, ikke? Så du ikke kommer til at køre det her. Ja, for på en eller anden mystisk måde også aktiveret mine skuldre for meget. Lige præcis. Fordi mine skuldre er meget, meget store i forhold til brystet. Men det er ikke mystisk, for det er jo lige præcis, du kan se, hvad der sker. Hvad kommer så forrest? Så trykker vi at være på toppen. Hvad på toppen? Er mit bryst på toppen og gør sådan her? Ja. Er mit bryst på toppen og gør sådan her? Nej. Så det er derfor, du skal herned. Så i realiteten, så kan det være, at du selv skal så langt op i øvelsen. Så vil jeg hellere have, at du kører de her reps. Så du vender til, okay, mine patter, det er mine patter, det er mine patter. Hele tiden, ikke? Men man får virkelig også aktiveret, når man presser sammen. For det er jo egentlig det, brystmusklen er til, ikke? Lige præcis. Så hele tiden pres, men især når du kører nedad. Hold dit pres nedad. Altså det, men hvis du kan begge steder, men det er bare når du putter vægt på lige pludselig, og du skal holde den begge steder, det kan godt være lidt svært. Så det er især når du kommer oppefra og ned, så tryk sammen, tryk sammen, tryk sammen, tryk sammen, tryk sammen.
Ja. Ikke? Yes. Mm.